der er jeg på jagt efter deltidsjob, så nu er jeg bare rundt i alle mulige caféer og butikker for at se, om der er nogen, der vil have mig. Jeg har bare lavet en lang liste, og så går jeg bare rundt og giver ansøgninger ud, fordi at jeg har jo desværre stadig brug for et deltidsjob. Kryds fingre for mig. Og det er meningen, at jeg stadig skal lave alle smykkerne. Ringene tænker jeg at lave et lager af, inden jeg tager afsted. Men så alle øreringene laver jeg hernede i Barcelona. Og så sender jeg dem så hjem til Josse, som står for at pakke alle pakkerne. Så hun sender stadig alle pakkerne fra Danmark, da det er ret dyrt for mig, hvis jeg skal sende alle pakkerne her fra Spanien. Jeg er på vej hjem til hotelværelset for lige at skifte tøj og tage et bad, og jeg har fået afleveret en masse ansøgninger i dag, men jeg skal rydde op i alt det content. Jeg har fået post nogle TikTok og et opslag. Jeg har taget de her ringe på, og indenunder, fordi det er sådan en kjole med korte ærmer, så har jeg mine Palmera bangles. Så har jeg mine nye samples på, de her hoops. Playa hoops, Valeria, Kronen Røde Perler, den elsker jeg heroppe. I det andet øre, der har jeg også en sample. I kan se farven, den er, eller finish, den er altså ikke helt god, de skinner ikke så meget. Så har jeg Lifa med den røde sten, også sample og solstråle. Nu vil jeg tage ud og drikke en øl alene, og så vil jeg tage ud og spise alene bagefter. Nå, godmorgen. Jeg skal hen til en café, der hedder Café Aeroplan, eller noget der sådan. Og der vil jeg gerne søge job, men jeg tænker også at spise morgenmad der. Og så skal jeg ellers bare i dag søge en masse jobs i et område, der hedder Poblino. Der er virkelig mange nice caféer. Jeg tror ikke, jeg får lavet så meget arbejde i dag. Jeg tænker nogle sociale medier, på nogle TikToks og nogle stories. Ja, måske slappe. Nå, jeg er kommet hjem fra Barcelona, og jeg er så langt bagud med ordre. Og det beklager jeg virkelig, hvis der har bestilt her i starten af januar. Så i dag så skal jeg faktisk bare sidde og lave en masse ordre, og jeg laver dem jo på bestilling, så jeg skal også lige prøve at bygge et lager, fordi Josse, en af mine medarbejdere, hun skal sende alle pakkerne her fra Danmark. Så hun skal have et lager af alle øreringene. Og det ville også være smartere, hvis jeg bare havde et lager. Og det har jeg også, når jeg får smykkerne fra Thailand. Men de smykker jeg bare selv laver, dem laver på bestilling. Så dem vil jeg gå i gang med at lave nu og pakke. Jeg tænkte lige, at jeg ville vise jer processen af, hvordan det ser ud, når jeg skal have støbt mine ringe. Fordi der er mange, der ikke ved, at man faktisk får lavet de her gummiform af alle smykkerne, og dem får jeg lavet på et støberi. Og så giver jeg bare gummiformen til støberiet, og jeg beder dem om at støbe et vist antal af ringene. Nu kan I lige se, hvordan de ser ud indeni, fordi processen fungerer sådan, at man har ligesom en model, så bliver der lavet gummiformen ud fra den, og så er der ligesom det her hulrum inde i den. Her bliver der så sprøjtet flydende voks ind i, og så har man en model af voksen, og så bliver der lavet en gipsform udenom den, og så er der et hulrum, fordi at voksen den smelter væk, og så hælder man så flydende sølv ind i den her gipsform. Og det er så på den måde, at ringen den bliver støbt. Her kan I også lige se en form, jeg har for mine øreringe. Og der kan I se Valeria-øreringen herude til venstre. Og der kan jeg lige vise her, at sølvøreringen den passer perfekt ind i den form, der sidder her. Så det er egentlig metoden og hvordan processen den fungerer.
dag er det søndag, og jeg er lige ved at polere og renovere nogle af smykkerne, jeg har fået fra støberiet, fordi at de skal guldbelægges her på onsdag. Jeg er bare lige i gang med min mikromotor. Jeg har lige sat indløbene af, som er de her dimmer, jeg ved ikke, hvad man kalder det, der ligesom sidder på alle ringene, når de er blevet støbt. Nu har jeg så lige sat af, men der er stadig sådan en lille dut tilbage her, jeg skal have filet af. Nå, jeg er ved at designe nogle nye vedhæng til nogle halskæder, fordi at jeg har ikke så mange halskæder, og det er jo ikke så tit, at jeg kommer med nogle nye. Lidt fra inspiration fra Frey-halskæden, som er denne her. Den sidder bare sådan her, og det har været en af dem, jeg har solgt allerflest af i 2024. Og ideen kommer fra en af mine gamle medarbejdere, Eva. Og jeg tænker at få produceret 3 forskellige. Her kan I se, hvordan at jeg skitserer og kommer op med idéer, og det er egentlig bare for mig selv, at jeg gør det, for jeg tegner ikke så godt. Så jeg bestiller bare vedhænget, og så tænker jeg selv at lave halskæderne og finde perlerne og sådan noget. Det er lidt nemmere. Men jeg kan lige vise nogle af de vedhæng, jeg har lavet. Jeg har designet dem i mit 3D-program, og det her er en af vedhængene. Jeg ville rigtig godt lave et organisk vedhæng, som I kan se her, som har sådan en spiralmønster. Så gad jeg også godt have et helt rundt vedhæng, og jeg har lavet 2 forskellige, og så har jeg så lavet en afstemning på Instagram på den kanal, jeg har. Og jeg tror faktisk, det er blevet vedhænget til højre. Så ville jeg også godt lave et firkantet, og der tror jeg også, det blev vedhænget til højre. Men favoritten var helt klart den med spiralen. Nå, tak for at I så med i min nummer 2-vlog. Og jeg håber, at I vil skrive til mig, hvis der er nogle ting, jeg skal gøre anderledes eller bedre, fordi jeg skal som sagt bruge den som mit produkt til min bachelor. Så lad mig vide, hvis der er nogle ting, jeg skal ændre på. Men ja, i hvert fald tak, fordi I så den.